Jeg synes, det er meget, meget inspirerende. De viser film. Hvordan gør de det? De gør det. Hvor man kan gå ind og blive. Jeg synes, det er meget, meget inspirerende at blive taget ud af de faste rammer, hvor man sådan ligesom det billede der med, at man kører på den samme vej, og man lige får lov at tage en afstikker og møde nogle andre mennesker fra nogle helt andre sådan, fagområder. Og det er nogle sindssygt gode idéer, de har. Sådan helt anderledes. Det er meget inspirerende. Ja, men jeg har tænkt oplevelse sådan meget bredt. Jeg tænkte på, hvad er det, når man snakker om, hvad er det for nogle oplevelser, vi gerne vil have. Og så tænkte jeg det først, det er en sydhavsø, fordi man vil gerne på ferie. Simpelthen den der idé med en sydhavsø, det er jo så en af vores egen, men så har de indgangsvinklen til at kan bygge videre på den, sådan rent designmæssigt. Hvad vil det sige, hvordan laver man Sydhavsø på biblioteket? Sydhavsø, det er jo noget med stemning og lyd og lys og opbygning af et område, et rum i rummet. Vi tænker jo meget ens på biblioteket, og vi kender hinanden, og vi snakker om de samme ting og sådan noget. Og så er det rigtig godt, at der er nogen, der kommer og siger, jamen, kunne I ikke gøre det på en anden måde, eller har I tænkt på det her, eller sådan noget. Og jeg synes, det var spændende at se på, at det var et møde mellem kunderne og os, der egentlig bare skulle i rammesættes. Det synes jeg, det blev jeg klogere af. Det har været en meget god proces, fordi det har været meget tydeligt, hvad det var, vi skulle. Det har været godt forberedt, hvad det egentlig var for nogle ting, vi skulle fokusere på. Og hele processen i den måde, vi idégenererer på, er rigtig god. Jeg var positivt overrasket over, hvor meget vi kan sammen. Altså når vi går sammen og bliver trukket ud af hverdagen og hen et andet sted og får nogle, sådan nogle inspirerende hvad skal man sige, folk på, så giver det rigtig, rigtig meget. Det er meget spændende, og jeg tror, det bliver godt. Ja, og jeg sidder i indretningsskolen, så jeg har virkelig brug for at få noget inspiration også andre steder fra. Det første område, vi slog ned på, der var indgangsvinklen fra en af designerne. Det var lys, og det ville aldrig være sket fra bibliotekarens side. Det synes jeg var rigtig godt. Jeg plejer gerne at sige, at vi er ofte begrænset af vores egen fantasi. Og det bliver vi virkelig udfordret på ved, at vi sidder sammen med nogle personer, som tænker meget anderledes, end vi gør, og stiller nogle spørgsmål. Og jeg er så heldig at være i en gruppe med en Anne-Mette, som samtidig med, at vi sidder og snakker og taler og får idéer, sidder og tegner det. Og det giver simpelthen sådan en umiddelbart visualisering af de tanker, vi får. Så det giver en fantastisk både god stemning og nogle løsninger, som vi bestemt ikke havde kunnet finde frem til, hvis vi havde siddet med os selv og havde skulle på det. Værdien, det ligger at se og vende tingene på hovedet. Vi vil jo måske starte med bøgerne eller regionerne, og så vil vi måske ende det samme sted, som vi altid ender. Og det er måske fordelen, eller det er fordelen ved at hente andre grupper ind, at man får nogle nye vinkler, og ikke
ender de samme steder. Det skete det, at man går rundt med en masse tanker hver dag, når man er på arbejde. Også i møde med låner, så er der jo nogle ting, man tænker, det er jo ærgerligt, vi ikke lige kan det, eller det, eller det. Og nu fik man så mulighed for at sige nogle af de ting højt, sammen med nogle andre. Og det viser sig jo, at der var mange, der havde tænkt de samme ting. Lige umiddelbart oplever det, så er det der, man er jo inde i en ramme, men inden for den ramme, der har jeg en følelse af, at når uventet kan opstå. Og det synes jeg er meget, meget... faktisk været rigtig interessant. Jeg må indrømme, at jeg var lidt skeptisk, som jeg altid er, når jeg skal i gang med sådan noget, og tænke, hvad er det for nogle folk, alle de der designere? Men de tilfører jo nogle rigtig gode ting, og bringer os ud af vores, fastlåste verden.